Velkommen til. Jo, tak. Vil du fortælle, hvorfor du har opsøgt neurofeedback-behandling? Det er fordi, jeg i en periode af mit liv var igennem en meget stressperiode. Og det vil sige, at jeg var hårdt ramt af stress. Jeg havde søvnbesvær og var meget let på virkelsen rent følelsesmæssigt i forhold til, at man ikke havde så meget overskud. Og hvornår kunne du begynde at mærke nogle forandringer, da du begyndte at komme her? Det kunne jeg ret hurtigt. Altså 2 gange neurotræning, jamen så sov jeg væsentligt bedre. Ja. Altså, man kunne jo ligge og sove en hel nat inden, og så vågne til vækkeuret, og så følte man jo fuldstændig smadret. Hvorimod, og selvom man har fået en nat søvn, hvorimod efter noget kortvarig neurotræning, jamen så vågner man op frisk og med mere overskud. Ja. Har du haft nogle ting fra hverdagen, hvor du sådan virkelig kan sætte ord på, at her gjorde jeg sådan her tidligere, og nu kan jeg mærke anderledes? Jamen, jeg har haft større fokus, og jeg har haft større ro i forhold til, jeg lader mig ikke påvirke af ting, der blev sagt eller gjort. Jeg bevarede egentlig bare roen, og så tog jeg tingene over fra og ned, og lod mig ikke stress. Fantastisk. Ja. Et råd til andre, der måske vil overveje at tage den her behandling? Jamen, neurotræning er rigtig godt i forhold til at finde den her ro, i forhold til at kan håndtere tingene stille og roligt. Således at man tager tingene på en velbegrundet, eller tager en beslutning for, hvad man gør, på en god baggrund. Og hvis du skulle komme i en situation fremadrettet, kunne du så finde på at komme igen? Det kunne jeg i hvert fald. Ja. Super. Jamen, tak. Så tak.